I videoen her skal vi bevise den fine formel heroppe, hvormed man kan beregne alle de her problemstillinger om, hvor meget noget vokser, når noget andet vokser. Når vi har sådan en potensfunktion, f af x lige med b gange x i a, det her er procent vækst. Derfor kan vi have den her type problemstilling, at der er en fast antal procent, som y vokser, hver gang x vokser med et antal procent. Og formlen, hvormed man beregner det, det er den, hvor vi kigger på fremskrivningsfaktorer. Fremskrivningsfaktoren for y, det er lige med fremskrivningsfaktoren for x opløftet i a. Og det er faktisk en påstand, og den beviser vi her. Så vi har jo vores funktionsudtryk. F af x lige med b gange x i a. Og hvis nu jeg vil lade x herinde vokse med en bestemt procent, ja, så skal jeg gange den med en fremskrivningsfaktor. Altså hvis nu jeg vil lade den vokse 20%, så skal jeg gange med 1,2. Hvis jeg vil lade den vokse med 27%, så skal jeg gange med 1,27. Så det vi skal prøve at finde ud af nu, det er, at vi skal ligesom sammenligne med, hvad var det inden jeg gangede med min fremskrivningsfaktor, og hvad er det efter jeg har ganget med min fremskrivningsfaktor. Så her nedenunder, der vil jeg prøve at sætte, at nu har jeg ganget det med en fremskrivningsfaktor. Og det har vi allerede et udtryk for, det er den der f, store fx. Ind i jeres hoved kan I godt tænke 1,27 gange x ind. Men mere generelt er det store fx gange x, jeg sætter ind. Så har jeg gjort x nogle procenter større eller mindre. Hvad sker der, hvis jeg sætter det ind? Jamen, hvad jeg sætter ind der, det skal jeg også sætte ind der. Så det gør jeg. Så får jeg b gange, og så skulle jeg så sætte fx gange x ind. Og det hele skulle så opløftes i a. Kan I se, nu har jeg bare sat den smøre her ind, hvor der stod x før. Så kan vi lige regne lidt. Her skal vi bruge en potensregneregel. Hvis man har en parentes a gange b, og det hele er opløftet i ente, så er det faktisk lige med a i ente gange b i ente. Den bruger vi her. B, det er bare en faktor, som står uden for det hele, så den stiller jeg bare forrest. Så har vi b gange. Men nu bruger jeg så min regel heropfra. Så bliver det store fx i a, og så gange x i a. Nu har jeg tre faktorer, og dem kan man bytte rundt på. Så det vil jeg lige gøre. Sådan at der står b gange x i a gange, og så den der fx i a til sidst. Og det har jeg gjort, fordi hvis jeg kigger på det her, så er det jo det, der står her også og her også. Det er jo bare vores funktion. Så konklusionen på alt det her er, at det her f af fremskrivningsfaktoren på x gange x, f af det, det er jo bare lige med f af x, sådan den gamle f af x, og så gange med fx i a. Det er vist tid til nogle gule pile. Altså denne her er bare lige med det der, som er f af x gange f af x i a. Fx i a, undskyld. Så en ting er at vide, at det er lige med det. En anden ting er så at kunne tolke det her. Hvad delen er det, der står? Og der skal man lige tænde røntgensynet en lille smule. Så når man har tændt røntgensynet lidt, så kan man se, at hvis x bliver ganget med den der fremskrivningsfaktor, så bliver y ganget med den der fremskrivningsfaktor. Med andre ord, fremskrivningsfaktoren på y er den der fx i a. Og det var det, der var vores lille form, som vi skulle vise, kan I se. Det var det, der var vores sætning.